Turen går til mødestedet, og der blev sat masser af gode friske fisk ud. Og der var bare action på helt dagen. Så se med her. Skal jeg bare lige få den ind nu? Må jeg lige fange den her? Skal jeg komme ned her? Hvem du kan... Jeg skal nok tænde på halen af. Kom nu lidt her. Ej, den er god, den her. Den er god. Ja, den er død. Den er ude. Jeg har godt her. Der skal lige der, Victor. Og den er ude. Godt hugget. Godt taget. Så er der fisk igen til Bastian. Det er god hullet. Du går lige over til bordet med dem, der er det godt hullet. Ja, okay, så fisker jeg videre. Jeg ser bare næsten. Han filmer dig til Facebook, faktisk. Ej, den er god, den her, væk. Det er faktisk godt, hvis du kommer herover med den. God masse. Ja. Satan, det er godt herude ved mødestedet. Så, kom den ind. Og så. Ja. Bare så det stille. Jeg spottede den. Ja, bare så det stille. Jeg kan ikke rigtig tage den her. Ja. Kan du gå den herover? Ja, jeg kan prøve. Der er en kæmpe ind i der, den her godt. Jeg ved godt. Den gider ikke noget, jeg har prøvet den. Den er god, den er. Jeg kan ikke rigtig gå ned her. Jeg er glad for. Ja. Du kan få den her. Den fik den der sang. Sat med fisk på. Ikke ind i grød. Så sådan her. Ram. På samme måde også der. Så herover. Ja. Bag mig. Ja, jeg er bag dig. Kom. Ja! Den er god. Ja, tak, man. Fuck, mand. Der ligger den. Det var virkelig dumt, der.
Kom, net. Net, Bastian, net.